Så det er her, at Danmark Rundt, Tim Boden og Claus' fantastiske arbejde er med til at gøre en stor forskel. For alle de penge, der bliver samlet ind til det her, det går til Børnekassefonden. Det går til at skabe arrangementer, livsglæde, oplevelser, uvurderlige ting for familier og de syge, som man slet ikke kan sætte pris på. Flemming, hvis du skal beskrive, og jeg ved, det er meget komplekst, fodbold og forretning. Er det en god forretning? Er det en god forretning at være? Det kommer fandme an på, hvem der driver musik. Har du oplevet i dit arbejde som spilleragent, at så nogle andre agenter, hvor du har tænkt, det er de kræfter, der ikke unge? Ja, det er oplevet nogle gange. Torsten, som jeg troede på så i 77, heller ikke har sagt af i 84, men på Øster. Tak for lortet, 26. juni og alt det andet. Og om ikke vi glemmer aldrig 84 og 86 og alt det andet. Tusind tak til jer for at tage som en repræsentant for det ekstraordinære, tekniske, individuelle niveau. De spillere, som vi elsker at se på fodboldbanen, vi elsker at se repræsentere Danmark, har han været toppen af lavkænding. Han er blevet kaldt for mange ting i løbet af årene. Konge, prins, ambassadør, og så det her lidt mærkelige mister. Det er selvfølgelig Michael Laudrup. Tak på egne vegne, men måske først og fremmest på vegne af alle dem, som I gerne vil huske, både historierne og også enkeltpersoner. Tak.